Halløj fra Sverige. Jeg hedder Karl Peter Sunesson og skal nu fortælle, hvordan Jyllands-Posten blev ramt år 2006 på de muslimske tegninger. Og jeg begynder min lille fortælling ved noget, som hedder Berättarväggen i Ljungby. Denne væg, der er nogle billeder, som er malet af en kunstner i samarbejde med Fortællernetværk, også kaldet Berättarnätverket, som hver eneste sommer har en fortællerfestival her i Ljungby. År 2006, der havde vi en fortællerfestival. Året efter de der muslimske karikaturer havde blevet publiceret i Jyllands-Posten. Og desværre så var der en del personer, som blev ramt på grund af disse. Og jeg vil begynde min fortælling præcis foran Berättarväggen, vi har her i Ljungby. Jeg kommer at passere alle billeder, som er malet op, så I kan se dele af den. Og disse blev malet op af en kunstner i samarbejde med Fortællernetværket og Ljungby Kommune. Og det var også her, som jeg første gang fik trubel på grund af disse Muhammed-tegninger, som havde publiceret i Jyllands-Posten. Jeg stod oppe på en scene. Vi havde noget, som hed åben scene, der hvem som helst kunne fortælle en historie. Og dengang, når jeg stod op og fortalte en historie om, når min lillebror puttede en død rotte i kluden, som vores frøken skulle have til at tørre den sorte tavle. Der blev jeg kaldt for vantro hund af et par muslimer, som sad i publikum. Og i samme øjeblik så opstod der også en stor diskussion om pressefrihed og ytrendefrihed. Og en anden fra publikum rejste sig op og siger, at vi har pressefrihed og ytrendefrihed både i Sverige og Danmark. Og i den punkt, der tænkte jeg, at jeg skulle lave lidt sjov. Så jeg siger, at ja, vi har Jyllands-Posten, vi har pressefrihed i Sverige og Danmark, men Jyllands-Posten har kun pressefrihed på papir, fordi at deres trykkepres er skruet fast i gulvet, så den kan de ikke flytte på. Og papirtiger kan ikke ryge eller bide. Og hele publikum begyndte at grine. Der blev mere ballade, så efter en tid så kom politiet og tog de to mænd, som kaldte mig for vantro hund, efter en voldsom diskussion. En tid efter, så blev flere medlemmer i Fortællernetværket. De fik tilsendt sig mursten på post. Og det sagdes, at disse sten kom fra et fængsel i Pakistan. Hvorfor ved jeg ikke. Men der blev i hvert fald en ballade om det. Og jeg samlede sammen en del af disse stene. Og når de lavede om vejen her, ikke så langt herfra, denne staty, som forestiller Christina Nilsson, så når de lavede den vej her omkring, så passer jeg på at grave ned disse stene på en punkt,
Eksakt midt imellem det ildskab, som er der, og det tykke træ, som er der. Med andre ord, præcis her i vejen, der ligger de sten, som blev tilsendt fortællernetværket fra de muslimske terrorister, som kaldte mig for vantro hund. Og en af disse terrorister, de stjal også mig den spøg, når jeg siger, at Jyllandsposten kun har pressefrihed på papir, fordi at deres trykkepres er skruet fast i gulvet, og fik den publiceret i flere aviser rundt om. Jeg forsvarer ytringsfrihed og pressefrihed. Og jeg siger også, at den, der har publiceret disse tegninger, er ikke værdig at besøge Mekka og Medina som pilgrimer. Og på samme måde siger jeg, at den, som brænder en koran, er heller ikke værdig at besøge Mekka og Medina. Men ingen menneske har lov at krænke en andre mennesker. Man må sige, at vi har forskellige... Vi tænker ikke på samme måde. Men ingen har lov at krænke en andre mennesker. Jeg er selv troende kristen. Og jeg kan ikke deltage i andre religioners ritualer. Men jeg respekterer de muslimer, som følger internationale love. Og derfor siger jeg, ja, den, der publicerer disse tegninger, er ikke værdig at besøge Mekka og Medina. Men vi skal forsvare pressefrihed og ytringsfrihed. Men den spøg, da jeg siger, at Jyllandsposten kun har pressefrihed på papir, fordi at deres trykkepres er skruet fast i gulvet, så den kan de ikke flytte på, den forsvarer jeg. Så der mener jeg, at Jyllandsposten har blevet straffet for disse tegninger. Hvis I vil vide mere, så er det bare at tage kontakt med mig. Og I kan også søge på Drillesplinten. Der er en grammatisk korrekt oversætning af det danske ord drillepind til det svenske ord retsticka. Eller tværtom, men retsticka til dansk på et korrekt måde vil blive drillesplint. Og det er jeg, der ejer den. Og jeg står op for det. Og jeg står op for ytringsfrihed og pressefrihed. Mit navn er Karl Peter Suensson, og jeg bor i Ljungby. Og det er let at finde mig på Google. Med venlig hilsen fra Karl Peter Suensson. Eller som jeg plejer at sige, da jeg havde min kampagne for kvinders ret at køre bil i Saudi-Arabien. Med venlig hilsen fra Drillesplinten.